Ej, hvad er så det mindste ved at studere, Line? Hvad er det? Jo, men man faktisk altid er i gang. Man er altid noget, man egentlig burde lave. Jeg synes faktisk, efter jeg har startet på arbejde, og jeg arbejder kun 30 timer, men stadigvæk, så det er mest, jeg synes faktisk, at jeg har haft mere fritid, efter jeg har fået et arbejde, fordi jeg går møder kl. 8, og måske fri kl. 3-4 stykker eller sådan noget hver dag, og så har jeg faktisk fri. Før så bare der er rigtig mange forventninger, man forventer rigtig meget af sig selv, også når man er studerende. Også der kommer pres hele tiden, og regeringen siger, at vi skal skynde os, og vi skal være hurtigere og bedre, og på den halve tid, eller sådan. Så det er et andet pres, der er, når man er på arbejdsmarkedet, end da man er studerende. Ja. Jamen, jeg tror, det handlede om, at man havde svært ved at slappe af i alle de ting, man burde nå og burde kunne. Altså både at jonglere med et studiejob og frivilligt arbejde og studiet. Ja, brugte du meget tid på det, Line, af dine sådan medstuderende og socialt, eller hvordan? Ja, det gjorde jeg. I hvert fald de første år, der gik på RUC, brugte jeg rigtig meget tid på det. Sociale. Føler også, det er meget RUC-agtigt. Det er det også. Altså, det er det også, men det er også mega hyggeligt. Ja.